Okay, vi skal finde rumfanget af en cylinder. Det gør man først ved at finde grundarealet af cylinderen. I dette tilfælde er vores diameter 4 cm og vores radius 2 cm. Det man starter med at gøre, det er at man siger radius i anden gange med pi. Det er så grundfladearealet. Vores radius den er 2, og 2 i anden, det er lige med 4. Så 4 gange 3,14. Det er det, vi skal regne med. Det er lige med 12,57 kvadratcentimeter. Sådan der. Så skal vi så have regnet ud, hvor høj højden er, og så have ganget højden med kvadratcentimeterne af grundfladearealet. Det gør vi ved at sige grundfladearealet gange med h. Højden det er 6, og grundarealet det er 12,57. 12,57 gange 6, det er lige nu 5,42 cm3. Det er rumfanget af vores cylinder.